Palle Larsen på en fælles tredjeplads indtil videre. Næste mand på banen, der skal have et forsøg, det er start nummer 505, Christian Næs. Jeg bor til Lejre. Ja, en benziner, Kubkadet 682. Peter Næs vil selvfølgelig også med i konkurrencen. Ej, det er en ommer. Kasper! For fanden! Det er lige 8 meter og 80 cm, så har du sikret dig en førsteplads her i 550 kg superstandard. Dagens sidste træk blev kørt af dagens arrangør, Peter. Og med et overbevisende træk placerer det ham på en førsteplads. Ja, det var jo bare det, han skulle have gjort først. Nej, det skulle han så ikke. Det var et diskvalificeret træk.